Jeg hedder Mathilde, jeg er 18 år, og jeg studerer på HTX, 3.G, snart færdigt, luksus. Glæder mig også sygt meget til. Jeg har en synsnedsættelse, så jeg har kun 6% syn tilbage. Jeg mistede mit syn for 7 år siden i Thailand i en ulykke, hvor nogle gadesælgere brændte hul med en laserpen i begge mine nethinder. Og det har så gjort, at jeg har fået huller på nethinderne, og det arvæv bliver ved med at vokse, som gør, at jeg bliver blind på et tidspunkt. Jeg kan blive blind på 4 timer, om det sker i morgen, eller om 10 år, eller om 50 år, det ved jeg ikke. Jeg ved bare, at jeg bliver blind på et tidspunkt. Ja, jeg har udover det også været så uheldig, at jeg har fået syreskader i begge øjne, fordi min optiker skulle rense mine kontaktlinser, og kommer så til at glemme at rense syren af, og smider så syredyppede linser ind i mine øjne, og det giver så etterskader hele vejen ind. Så det var nemlig også super lækkert. Og så har jeg simpelthen også været så heldig, at jeg har fået en omgang 3, at jeg har også fået øjenspasmer, som gør, at blodtilførslen stopper i perioder til mine øjne, og det gør, at jeg bliver totalt helt mister balancen, og mit syn forsvinder fuldstændig, og det kan så skubbe min synsnedsættelse i gang med, at jeg så mister synet fuldstændig. Ja. Til at starte med mistede jeg ikke alt mit syn. Jeg havde omkring 33%, da ulykken skete, men er så blevet dårligere og dårligere, og igennem gymnasiet har jeg mistet 23%. Så det er gået ret hurtigt på det sidste. Yes. Hvordan har du håndteret det? Jeg tror, jeg er lidt svært at svare på. Jeg har prøvet at se det positive i det, prøvet at se nogle fordele. Man lægger mærke til nogle andre ting. Man er mere glad for, at solen skinner, når man er udenfor, for man kan mærke det. Og man er mere glad for, at man måske havde en god dag. Det har været nemt for mig at takle det på den måde, at min familie er vant til at have en synshandicappet. Min mormor, hun er også blind, så alle omkring mig ved, hvad det betyder, og det har gjort det meget nemmere. Så har jeg fået hjælpere i skolen, en klassekammerat er ansat, som hjælper mig med at skrive noter og lave forsøg. Jeg har også en mentor med til mine eksamener, som gør det nemt for mig at komme igennem eksamenerne, så jeg ligesom har en hjælper med hele vejen. Hvordan er din nye hverdag? Min nye hverdag er mere hård, fordi man jo har et handicap. Jeg bliver meget mere træt. Jeg skal have mere hvile i mine øjne. Det hele har ændret sig. Jeg kan ikke rigtig læse længere, så alt er på lyd. Ja, det er anderledes at tage tøj på, for jeg kan ikke se, hvad for noget tøj jeg sådan rigtig har. Jeg skal vide, hvad jeg har, så det er mig selv, der skal lægge mit tøj på plads, fordi jeg skal vide, hvor mine ting er. Jeg kan ikke rigtig lægge make op, fordi jeg ved ikke rigtig, om det ligger pænt, så det er meget mere sådan, det føler vi os bare frem til, og så ser vi, hvad der sker. Ja, jeg bliver hjulpet i skole, hvis det er mørkt udenfor her om vinteren, fordi så kan jeg ikke se noget. Jeg plejer at få lidt skader om vinteren, så jeg tør ikke at gå i skole alene. Så meget godt. Ja. Ja, på Bornholm, så bruger jeg ikke blindestok. Der går jeg efter skridt. Der kan jeg tælle skridt frem, fordi jeg har gået så meget de samme ruter, så jeg sådan kan tælle, hvor mange skridt der er til lygtepæle. Jeg kan også høre lygtepæle. Det lyder sygt at sige, men jeg kan godt høre lygtepæle. Og ellers så går jeg altid med ret tynde bundet sko, så jeg kan mærke jorden. Og så følger jeg altså kantstenene. Så jeg ligesom har en fod på kantstenen og en fod på fortorvet. Eller hvis jeg går langs græsset, så har jeg en fod i græsset og en fod på der, hvor man går, så jeg sådan kan mærke stigen. Ja. Og hvis jeg så er i København, så bruger jeg min blindestok, fordi der kan jeg ikke tælle mig frem til skridt. Så der har jeg min lille ekstra pind med mig. Herhjemme har vi ændret sådan, at der er knopper på alting. Så ude i køkkenet, så er der knopper på komfuret og på ovnen, så jeg kan mærke mig frem til det. Man lader aldrig et skab stående åben, eller lade opvaren stå åben, fordi så falder jeg over den. Så hører man det i hvert fald. Man skal bare altid lige stolen ind. Ellers så tror jeg ikke, vi har gjort så meget. Ude på skolen har de sat noget andet lys op der, hvor jeg er. Og de har lavet streger på trapperne der, hvor jeg går. Så jeg kan se de trapper der. Jeg har elevatorkort til dage, hvor jeg er rigtig træt i øjnene. Så har jeg fået flere hjælpemidler herhjemme. Jeg har en kæmpe forstørrelsesmaskine. Vi har lys, der kan ændre sig. Så jeg både har noget behageligt lys og noget lys, hvor jeg faktisk kan se noget. Perfekt.